Jamen, det er at komme ud og have det sjovt sammen. Vi har rigtig meget alvor til daglig, så det er at prøve at komme ud og have det lidt sjovt sammen også, og få en god oplevelse. Det tror jeg i bogstaveligste forstand, det er i hvert fald blevet advaret lidt imod, så det glæder vi os til. Det er en oplevelse, hvor de bliver rystet godt rundt, kan jeg love jer for. Det er jo et nyt koncept, vi prøver i Danmark, og det er ved at være ret udbredt sådan i verden. Og jeg tror, det er med til at give gæsterne en ekstra dimension. Altså selvfølgelig kan man gå ind og se den i en almindelig 2D-film, men her der får man altså bare noget, der understøtter effekterne i filmen virkelig meget. Så var Lukjanidze, de scorer mål, som det passer med Randers.